Jeg er ikke stolt over, at vi var så længe om at erkende, hvor langt ude han var. Jeg sidder og drikker cola til min konfirmation. Der har jeg jo ikke nogen anelse om, hvor stor en indflydelse alkohol skal få på mit liv. Giv mig nu den vodka. Lad mig drikke det, som om det er vand, det der. Jeg tror, alt druk er problematisk, når man ikke har sådan en stopdos. Og det havde han heller ikke. Han havde en flaske vodka stående på natbordet, og han kunne ikke komme igennem med nat, altså uden at ryste.